Ej. Nej. Min tand. Jeg har mistet min fucking tand. Altså, den røg jo bare ud. Det fik jeg jo ikke engang ondt. Ej, hvad fuck gør jeg? Ej, hvad fuck? Ej, hvad gør jeg? Jeg mister min tand. Ej, jeg er i chok. Altså, det gør ikke ondt, fordi den er ikke klikket. Ej, jeg har mistet min tand.